Kronheden er en del af et hede- og plantageområde, der har været under naturpleje og tilplantning siden 1880'erne af både Naturstyrelsen og private jordejere. Det ligger i Vestjylland mellem Holstebro, Ringkøbing og Herning Kommune og er centralt placeret i det gamle Thorsted Sogn. Kronheden er omgivet af større plantager som Stråsø, Fejsø, Hårdal og Klausi. Området byder på en rig variation af dyre- og planteliv. I 1880'erne erhvervede staten omkring 11.000 tønder land i Klosterheden og Kronheden. På det tidspunkt bestod 80% af området af hede og klitter. Men gennem årene har der været betydelige forandringer, og sandflugten er blevet bremset. I oktober 2013 blev området ramt af orkanen Allan, efterfulgt af orkanen Bodil den 5. december samme år. Disse to storme havde stor indvirkning på de mange nåletræer i området. En stor del af plantagens træer væltede under stormene, og man kan stadig se de store, åbne områder, hvor trærødderne er blottede. Det siges, at mængden af træer, der faldt under disse to orkaner, svarer til 6 års hugst, og skovningsmaskinerne arbejdede døgnet rundt i over et år for at rydde op efter stormene. Mange lokale blev fanget i skovene på grund af de væltede træer og måtte skære sig vej ud for at komme på arbejde. Har du nogensinde fordybet dig i den midt- og vestjyske natur? Mange tænker, at det jo kun er kulturlandskaber og landbrugsjord. Kornmarker så langt øjet rækker. Men det er så meget mere, både sommer og vinter. Hvis du giver dig selv lov og ro til bare at sanse, snuse og se, hvad der er omkring dig i den smukke midt- og vestjyske natur, så oplever du måske noget, du aldrig har oplevet før. Noget, du aldrig troede, du skulle opleve i den midt- og vestjyske natur, som mange af os elsker så højt.
Kanal Vest dykker ned i den midt- og vestjyske natur. For der er så meget natur derude, som vi alle kan nyde, værdsætte og elske.